Noget af det mest værdifulde, vi har i vores marknatur, det er de her store, gamle træer, hvor vi helt nede på træniveau kan understøtte virkelig mange forskellige arter. I egetræer ved man for eksempel, at der er op til 1000 arter, der lever af, i eller på e. Og det er fuldstændig sindssygt. Desværre er store, gamle træer også noget af det, vi mangler i A-landet, fordi vi har ude at fælde levende hegn i takt med, at markerne er blevet større. Og det er ikke bare noget, vi kan få tilbage igen. Altså det tager lang tid, og især hvis vi ikke vil følge den her naturlige rækkefølge, hvor vi går fra permanent græs til buske til træer. Hvis vi gerne vil etablere et levende hegn og et godt levende hegn, så er vi nødt til at hegne træerne fra til at starte med, hvis ikke vi vil have nogle buske først. Og det er indtil træerne når op i en højde, hvor dyrene ikke længere kan komme op og gnave af dem, eller de når en tykkelse, hvor haren ikke længere kan ringe dem, eller at de ikke dør, bare der kommer et rådyr og fejrer det. Hvis vi derimod har et læhegn, der allerede står, og måske etableret for de der 15-20 år siden, og det står fuldstændig ensformigt, vi har kun den samme art af træer i det, og det ser egentlig pænt nok ud, det kan jeg godt gå med til, men for biodiversiteten, der gør det ikke særlig meget, hvis det kun er den samme art af træer, der er i det. Så der vil det være en fordel, hvis man gik ind og tønnede det en lille smule, altså lavede nogle passager igennem det levende hegn, hvor dyrene de kan bevæge sig mellem markerne, men også hvor der er plads til, at der kommer den her naturlige rækkefølge fra start igen. Når vi har et træ inde i sådan et levende hegn, der vælter, så går den naturlige proces jo bare i gang. Altså vi starter med, at der er biller eller vipser, der lægger æg inde i træet. De æder vedet indenfra, og så på et tidspunkt, så kommer de ud som voksne. Kommer der vilde bier til, der bruger de her huller til at lægge deres æg og til at udvikle deres larver. Når så larverne de forlader reden som voksne bier, så er det lidt mere fugtigt inde i det der hul, og så kommer der svampe til, som videre nedbryder vedet. Så sådan ved det altså levested for virkelig mange arter. Og derfor, selvom det ser ud som det roder, så er det bare en del af variationen, som vi finder i et levende hegn. Et sundt levende hegn har faktisk elementer fra hele den naturlige rækkefølge. Fra træerne i midten til buskene og så til det permanente græs. Hvis vi gerne vil understøtte så meget biodiversitet som muligt på bedriften, er vi nødt til at skabe variation på alle niveauer. Så det er ikke bare et levende hegn, men det er faktisk på hele bedriften. Jo mere variation vi kan proppe ind på en bedrift, jo mere biodiversitet vil vi også kunne understøtte. Så det er egentlig bare et spørgsmål om at få sat så mange indsatser i gang som muligt, og så bare vente.